noget. Mine fødder. Ja? Mine fødder er lavet af... Lavet af hvad, far? Mine fødder er lavet af brød. Hvorfor? Mine fødder er lavet af brød, Henrik. Af brød? Hvad er det, du siger, far? Brød, for helvede! Mine fødder er lavet af brød. Ja. Hvorfor har du ikke sagt noget? Ja, hvordan fortæller man sin søn, at ens fødder er lavet af brød? Løft over dynen, Henrik. Nu ser jeg det. Dine fødder er virkelig lavet af brød. Ja. Nu ved du det, min dreng. Det har du holdt skjult i alle disse år. Jeg ved det, Henrik.